Jeg har et S i min lom, men jeg er slet ikke færdig, for min drink er ikke tom. Og har en kvinde ved min hånd, men jeg ved ikke, hvem hun sammen med, jeg ved ikke, hvor hun kom. Men det er også lige meget, stik med nogle drinks, så mit hoved det er draget. 180 grader, er det for meget? Det er noget, jeg har prøvet før, noget, jeg har klaret. Danser under sandhed. Men jeg håber du kan fatte, for det du gør, ja, det dør mig til vanvid.